Bare ind og så afsted. Ja, jeg gør. Nej, det skal nok være sjovt at være hele her. Du kan jo bare stå almindelig og så bruge lidt spøgelses der, Jan. For jeg har ikke smidt noget. Sådan noget. Men det siger, står med et skide waterman ud, der bare er der fejl. Nå, ja, det er meget. Bare gå healer, Jan, så tager flere grupper på en gang. Nej, jeg brænder sgu sådan her, så kan jeg smide Starfall. Står hele samtidig. Ja. Som healing. Ja, han har fandme også behov for det. Jeg har sgu lige glemt, der var en gruppe med, så var hele min egen gruppe. Så fuck jeg. Så skal jeg skrive det lige. Okay, han er ikke god til at holde aggro. Wow, jeg kritter 1200. Ja, det kunne jeg godt se, det var vigtigt lige at få den med dig. You don't need to take all the trash. Eller sådan noget andet. Nej, han skal ikke begynde at tage dem over. Nu stopper han. Ej, hvad jeg da elsker, når folk de fatter minus. Netop. Ja, jeg får 26 experience. Okay, hvem er det, der kører højtaler? Det er ikke mig, det er bare den der omen, der tænder fuldstændig. Nu kan jeg høre mig selv. Ja, det er min træls. Så er det sikkert at få en fornuftig samtale. Hold op med det der. Jeg skal da sådan set have sat Focus Magic på et Icebreakers på et tidspunkt. Ja. Hvis jeg kunne finde dig. Hvor du står der. Hvem fanden er det, der har det der? 7. Kan jeg godt se. Kender han vejen, eller lå han bare for? Hvad så? Hvad så? Ja, så er det selv, vi crash i Chief og Chief. Okay, der var... Fuck! Jeg synes, han går kun efter mig, det svin. Okay, det var sat mange. Nu trækker han op bossen. Nej, det kan han ikke. Det var sat til det. Ja, hvad sagde du? Hvad gjorde han ikke? Jo. Jamen, det skulle stadig være en smal sag at holde. Okay, der var der sat mange, der blev cursed. Siv. I kan komme med, hvis Jeg kan nå komme med. Vi kan ikke summon dig. Nej, jeg tager bare selv over.
Du kommer mig. Det kan du godt. Bare giv ham Hvem en skal du ind med, vej, jungdyret? Nej, Jeg kommer også med. jeg tager med min Warlock. Den kan bruge noget derinde. Det er jo skidt. I kan bare invite Katravang. Hvorfor er det skidt? Jeg skal... Silver, kan du ikke? Kim, du kan lige så godt bare... hvis det er, at vi ikke kan bruge det, så... Ja, det er godt. Men det er også det, jeg tænker mig. Jeg prøver lige øje med, om jeg kan bruge den med. Så Jan. Warrior'en. Ja, Det kan ikke Mads. passe, Kim, at jeg... Kim, der han lå hands of might. Jo. Det var en nice ring. What the fuck? Hvad er det, der lige pludselig gør, at din mikrofon den fucker så meget, Seo? Okay, hvor fanden blev bossen af? Han er egentlig væk. Han kom ned. Nu har du lidt at arbejde. Jan, du har ikke mere mana. Boss er nede. Jo. Så hoppede jeg sgu noget liv. Ej, lad være med piv. Jeg bliver aldrig ret meget. Tag kæft. De der hunde, de kan åbenbart ikke dø, eller hvad? Ja, åbenbart. Det er lidt De skal løbe på samme side. Jo, der er bare mange. Nej, prøv at se, når de lægger, så er de stadig i Shit. live. De rejser sig bare op. Det er fordi, vi skal dræbe Nej. alle sammen. Jo, de rejser sig bare op. Lol. Men det er bare klamt sammen. Er de døde snart? Det var i hvert fald Vi er alle sammen de der døde. hurtigt, jeg kom i nærheden af jer med det damage. Så de er nede nu. Ja. Hvad, droppede ham bossen ikke noget, eller hvad? Jo, det Jo. tog Kim. Nå, okay. Hvorfor mig skal vi? Hvorfor fanden tager du det? Skal være inde i instant. Du er også online igen. You allowed these insects to run rampant through the hallowed core. Now you lead them to my very lair? You have failed me, Executus. Justice shall be met indeed. Boldly you sought the power. Så det er mere i raid, eller hvad? Now you shall see it firsthand. Det er ikke styr med. Prøv at se mig nu, Stig. Fuck, jeg ryger det af. Hvordan fanden må jeg op her? Jeg kan ikke engang se, hvad der sker. Hvad fuck er det det? Har du ikke prøvet den? Nej, jeg holder derhen. Ikke lige med den her i hvert fald. Stik ham en combat mission. Hvem er hvor er de ude på min rækkevidde? Jeg aner ikke, hvor de henne af. Derude blinker. Jeg ligger lidt væk. Det er lige meget nu. Bare lige link, hvad der går. Jeg ligger hernede i lava. Det gør jeg også. Bare sommer.
Tak for det. Flex. Clawflex. Den kan jeg godt bruge. Karoline, vil du trille mig en bussemand? En med slør, en med slør, en som aldrig bliver tør. En som kan holde i 100 år, uden at blive det mindste år. Karoline, vil du trille mig en bussemand? Tak for jer.